Okay, her jeg har så lavet et spil her i C++, og jeg vil bare starte fra en ende af her. Der bliver slået 12 gange med 2 12-kantede terninger. Indtast det tal, du tror, der kommer mellem 2 og 24. Der skal kun indtastes et tal. Her kan vi så se, at der er en spiller 1, der skal indtaste et tal, og spiller 1 gætter på 12 gange. Mens spiller 2 gætter på 1 gang. 8 gange hedder det. Og så kan vi så læse, at sandsynligheden for at spiller 2 slår en 8 er 33%, eller 0,33. Hvor sandsynligheden for at spiller 12 slår en 12'er er 38%. Cirka. Det kan vi så gå videre. Og her der siger vi så, kan vi så læse den første sætning. Terningerne slog samlet 0 gange. Det svarer til 0%. Rimelig indlysende. Kigger vi nederst, hvor der står spiller 2 gæt kom 1 gang. Og spiller 1 gæt kom 2 gange. Så spiller 1 vandt sådan set. Og lad os prøve at kigge på det. Terningerne slog samlet 2 gange. Dette svarer til 8%. Rigtigt. Og spiller 2's resultat. Terninger slår samlet 8 gange. Dette svarer til 4%. Også rigtigt. Og det var så mit spil her i skrevet i C++. Jeg har ikke gået så meget på designet, men det er jo en ting, man altid kan ændre på senere.